En af barriererne for at få en tungere bænkpres er at vende sig til at have tungere vægte i hænderne. I den her video vil jeg fortælle dig, hvordan du med et simpelt trick kan lære at have tungere vægte i hænderne ved at kunne få en lille smule hjælp i bunden, få mere fokus på toppen af bevægelsen og dermed triceps ved at generere mere fart fra bunden. Redskabet, som de fleste bruger til det, er det, man kalder en slingshot. Men hvis ikke du har sådan en, så kan du faktisk bare bruge helt almindelige træningselastikker. Og lidt afhængig af, hvor stærk du er, vil jeg komme ind på, hvad du skal bruge. Hvis du har en slingshot fra Mark Bell, eller hvis du har en RAM eller Super RAM fra Titan, så er det oftest dem, som er mest behagelige at bruge, eftersom de er skabt til at kunne sidde på armen, mens du bænker, og til ikke at glide op og ned af brystet. Hvis du ikke har det, så kan du også godt bruge en af de helt almindelige træningselastikker, som jeg vil anbefale dig at tage sådan her og lave et 8-tal ud af. Læg dem dobbelt. Og så sæt det på albuen. Det vil sige, at du sætter det bare lige ved bunden af albuerne sådan her i et 8-tal. Derfor er der faktisk mange, som også bare kalder det 8-tals bænkpres. Grunden til, at jeg både har en tynd og en lidt tykkere elastik med, er, hvis du bænker under omkring 80-90 kg, så vil jeg anbefale dig at bruge den her. Og hvis du bænker over 100, så vil jeg bruge den her. Hvis du bænker over 200 kg, så er du mest sandsynlig styrkeløfter og ved allerede, hvad du skal bruge, men så vil jeg selvfølgelig tage en lidt tykkere elastik. Starter med lige at folde elastikken dobbelt. Kan eventuelt lave et 8-tal der. Placerer elastikken lige over albuen. Lige folde den en enkelt gang, så du har 8-tallet. Og så elastikken over den anden albue. Lige justere, hvor du vil have den i forhold til brystet. Vi bænder min med til at vise, hvordan slingshotten bruges. Du skal sætte den på, ligesom jeg viste før. Og ved at have slingshotten på, så vil den skabe mere og mere modstand på vej ned igennem løftet. Og på den måde vil du kunne løfte et sted mellem 10-20% mere, end du kan i din almindelige bænkpres. Det vil sige, når du skal regne ud i procenter, hvor tungt du skal løfte, så skal du bruge et 10-20% højere max, end du gør normalt, når du regner ud, hvor tungt du løfter. Formålet er, at du stadig prøver at generere al kraft, du kan igennem løftet, og ved at få mere hjælp ned i bunden, der hvor du er svagest, så vil du kunne få mere fart fra bunden, og dermed kunne løfte den her 10-20% tungere vægt, som så vil stimulere blandt andet triceps mere, men selvfølgelig også bryst og skulder. Benjamin vil lige prøve at vise en gang. Netop fordi det er en lille smule tungere, så kan du jo selvfølgelig sagtens vælge at bruge håndledsbind, ligesom at princippet med, hvordan den skal sidde, både slingshotten, men også elastikkerne, er lidt sådan, som vi viste før engang. Grebet vil jeg anbefale som udgangspunkt det her, enten normale greb, eller sådan et medium greb, for igen at have mere fokus på triceps. Så prøv så godt du kan ned i bunden, lige pause et sekund, og pres alt, hvad du kan på vej op. At køre med slingshot eller elastik i 8-tal minder jo meget om det, du gør, når du har en bænkpres trøje på. Så hvis du styrkeløfter og konkurrerer eller træner med udstyr, så er det selvfølgelig meget oplagt for dig. Men du kan også godt bruge den, selvom du konkurrerer klassisk styrkeløft, altså uden trøjen, eller hvis du bare gerne vil være bedre i bænkpres, netop fordi du laver en øget grad af vægttilpasning ved at have tungere vægte i hænderne, samtidig med at du øver at accelerere fra bunden. Det bør selvfølgelig ikke udgøre den primære del af din bænkpres, især ikke, hvis du ikke bruger udstyr i styrkeløft, i og med at du jo typisk vil være svagest i bunden, og ikke i toppen, som den sætter lidt mere fokus på her, hvor den store fordel for dig bliver at håndtere tungere vægte.